Og den er fra 6. måned 2014. Og lige se, om jeg kan trække. Det kan den stadig godt. Så lad os lukke ned. Så af en eller anden grund, når vi når til 2015, så må den ikke trække mere. Den har heller ikke noget anhængertræk på. Jeg ved ikke, om man kan få eftermonteret sådan noget. Altså selvfølgelig skal man da en anhængertræk. Det er derfor, man har en bil jo, så man kan trække et eller andet bagved. Så den er fra 2011. Så det kan altså både, det kan altså både være en første generation, det kan også være en anden generation. Så ser man nu, den jo fra, se der han har ikke skrevet den her som model over 2012, så han har været, den er på december 2011, så han er altså også fra 2011, han har ikke skrevet 2012. Så det der, det er jo en anden, altså en anden generation. Den trækker også 700 kilo. Og så 69 heste på motoren. Jeg ved ikke om med anhængertræk, dem nu man kan få sat på eftermonteret. Det må man så næsten kunne gøre. Den er fra 10. måned i 2014, så den er 2011, den er fra 8. måned 2011, så den er fra 2016, så den trækker så 0 kilo, det gør den, trækvægt 0. Så det er ikke så godt, der er en fra 2014 her. Se hvad måned den er fra. Den er fra 6. måned, kan også trække 700. Sådan en sort, ikke? Ingen anhængertræk på den her. Der er en for 14 her også. Den er også for 10. måned. Jeg har kørt 87 lav kilometer. Vi lukker den anden. Nå, det er godt. Den er lav, meget, meget lav kilometer. Men den koster også mega mange penge. 75. Så det var det, skal man altså gerne se noget papir på det, skal man gerne se noget servicebog og noget på det. 50.000 km på 8 år, på 9 år. Så man kan gerne se noget servicebog og papir på sådan noget. Nu er min computer låst. Så det gjorde den jo sidst. Nu skal man lukke alt det der op. Så der er faktisk kun 11, 12, 13, 14. Der er faktisk kun de 4 år. De der 4 år, hvor de kan trække 700 kilo. Så til gengæld kan man så få dem billigt. Så var det så nok ikke så billigt. Nej, det passer så ikke, fordi man kan også få dem... Vi bliver ikke færdige, vi kan også få dem ældre og sådan. Som jeg så var mest interesseret i anden generation. Så. Nå, det er så anden generation. Første generation alle sammen kan nok trække 700 kilo, men det fandt vi aldrig ud af, for det er nu crashet min computer. Så, men det kan vi prøve at se, om I kan få lov til. Drik noget mere cola. Så kan den lige starte op.
klokken 15:30, så så tænk på, at det er så det sidste video, jeg laver i dag. Det her. Så det er meget det samme, som jeg har siddet og lavet. Og jeg har en videoserie, der hedder Kigger på billigt brugte biler. Så den viden kan jeg også bruge på det her. Jeg ved jo godt. Jeg er så klar over, at der er kun de 4 år. De 4 år i anden generation. Jeg var ikke klar over, at på 2015, de næste 8 år, så er det altså set kun fra 2011 til 14 år. Men den er altså kun 3 stjerner. 3 stjerner, det er Euro NCAP. Den første generation, så behøver jeg ikke lige at købe. Man kan jo så ikke lige købe en bil. Der har fået dårlige sikkerhedsanmeldelser og stop. Jeg skal lige lukke på, men til gengæld er den jo billig. Så vi skal godt købe en gammel Fiat Panda, men kører så ikke lige så langt som den. Så det er det, jeg sidder og kigger på. Det er slet ikke sikkert, at jeg skal have sådan en der. Det er jo helst have en stor bil. Altså, jeg vil have en Audi A6. Jeg vil have en Audi A6 Avant med læderkabine. En stationcar. Så. Så er det slet ikke sikkert, jeg køber sådan en. Så det kan også godt være, at jeg vælger en mega kæmpe bil, sådan en gammel luksus Audi A6. Og så lader jeg bare være med at for eksempel køre på campingferien, så kører jeg herfra. København, for eksempel Nykøbing Sjælland, og så stiller jeg min bil, og så har jeg en mountainbike med. Så kører jeg bare bilen fra A til B, og så når jeg skal rundt i området, så cykler jeg, eller elløbehjul. Så med det med, at jeg har sådan en billig bil, så kunne jeg bruge min billige bil til at køre rundt på en mulig dagstur. Og bruge campingpladsen som en base. Hvis det er en dyr bil, kan man bare køre for eksempel København til Gardersøen og så stille bilen der. Og så må man cykle rundt ved Gardersøen for eksempel i Italien. Og så havde jeg en billig bil med, jamen, så kunne man så have teltet stående på campingpladsen muligt og køre rundt i sin bil. Så lad os prøve, om jeg kan få lov at gendanne alle de der websider. Kunne jeg godt gendanne, så popper det hele op igen. Nej, så det er selvfølgelig fra 2003 til 2014, kan jeg bruge det. Men hvorfor den ikke skulle kunne trække noget fra 2015 af, det ved jeg ikke noget, fordi der er jo ikke noget facelift. Jo, der er et facelift i 2015, der er der. Så den er fra 10. måned i 10. måned 2014. Og det er min Kia Picanto søgning her. Så lad os være med at trykke for meget, for den verden logger ud og filmer mit filmer mit e-mail og alle mulige mærkelige brugernavn og sådan noget. Lad os være med at klikke på mere. Men det her, det er jo det her er bilbasen. Det er ikke sådan, det vi så ikke de ikke sælger bil. Det er jo bilforhandlere, der gerne vil sælge nogle biler her. Det er ikke Blåvis, hvor der er alle mulige mærkelige super gamle biler. De mest biler her, som er salgsbare. Altså en bilforhandler køber jo, ved godt hvad for nogle biler han sådan nogen kan sælge. Så han køber ikke alle mulige mærkelige biler, som folk ikke gider at købe. Så der er en så den er for 11 der, den kan godt så trække noget. Så nu er så, altså en bil, der er fra november 2014, er jo ikke fra 2015. Så den der kan nok godt trække 700 kilo til katten. Så lad os lukke den ned.
som, og den er så fra 2011 her. Som, og det skal man altså undersøge nærmere. Hvis man har tænkt sig at købe det, skal man altså undersøge nærmere, om du også er sikker på, gerne se noget papir på, at den er, at den kan trække 700 kilo der. At det ikke er en af de der, der er en 2015 model, som ikke kan trække 700 kilo. Så. Jeg ved ikke, om det, hvor, om det står i bilens papir, eller hvor det står. Jeg ved ikke, hvor de får de tal fra. Så det er en 2014. Se, det er fra december 2013. Det er jo ikke sådan rigtigt 14, men det gør det altså. Men de gør det så ikke omvendt. Hvis bilen er fra januar 2015, så skriver de altså ikke år 2014. Hvis bilen er fra januar, så går de altså ikke et år tilbage. Men det gør de altså åbenbart, når den er fra december. November, december 2013, det er jo så lige pludselig 14. Og 14, der er det jo ikke sådan rigtigt. Jeg siger, der er også det, man lige skal tænke på, der står 11. Det kan altså også godt være december 2010. Så når den er registreret. Nej, prøv at se, at finde nogen fra 2010 og nedad, men så skal vi længere ned i kilometer. Vi er på 24,4. Det er alle dem fra 2011 op efter. Så der er en 2014 her. Så den er fra januar 2014. Nu må også lige tjekke, når vi skal tjekke den på 2015. På 2015 kan åbenbart godt være december 2014 også. Så må lige tjekke de der 15, for det kan godt være 12. måned, det er så januar, det er januar 2015, og den kan så trække åbenbart 0 kilo, nej det kan den så godt, den kan trække 700 kilo der. Men der er en eller anden form for facelift, et eller andet. Så det kan den godt der i 2015, i januar 2015, kan den stadigvæk godt trække 700 og laste 520. Så der er en anden 2015 her. Fra august 8. 2015. Så den kan så ikke trække mere lige pludselig. Så men altså det er så bedre, hvis man skal sikker på, at den skal trække noget, og så nok bedre købe noget, der er fra 2014. Ellers skal man altså se noget papir på det. Så der er også noget 2015 her. Hvor var det? Den er fra januar 2015. Den er fra også fra januar 2015, så den burde også trække. Det gør den også. Den kan også trække 700. Hvad skriver de så? Et 2015. Hvis du ser 2016, så er det 0 træk der. Altså det var jeg ikke klar over, så jeg lavede selv noget
så 2015. Nej, jeg tænkte mig lige på se, om jeg kan få en, der er fra marts, 3-4 måneder. Så. Så den er fra den 7. juli 15 og trækker 0. Og se fra 15 her. Den er fra januar 2015 også. Og kan godt trække 700. Jeg er så beklæret, det går lidt hurtigt, men jeg er så mega træt. Ikke mega træt, jeg bare gerne, jeg er træt. Jeg havde det mega dårligt i lørdags aften, og jeg spiste 3 poser chips i går og slik og alt muligt. Jeg sover for lidt hver nat, og nu klokken